må ikke stjæle. Er du gal, hvor ser du dum ud, mand? Prøv at høre, din lille kattekonge. Hvad med, at du smutter tilbage til fritterne og holder fastelavnsfest, hva'? Hvad med, du smutter tilbage til skolen, så du Hvad siger du? kan få en uddannelse? Bare sådan, så du ikke havde så meget fravær. Hvem er du? Jeg er en boy.